Hej og velkommen til. Jeg vil lige fortælle lidt omkring forældreworkshop i motorsport. Det foregår i Odense Go-Kart-hal tirsdag den 5. december. Forældreworkshoppen, det er for dig, som har et barn eller et ung menneske, der dyrker motorsport. Det kan være på 2 hjul, det kan være på 4 hjul, det er ikke så vigtigt. Det er typisk er det for forældre, men det kan lige så meget være for mekanikere, driver coaches, teamchefer, som kan man sige har kommunikation og hele tiden skal arbejde med barnet eller det unge menneske. Det vi kommer ind på, det er at give jer nogle redskaber til, hvordan kan I arbejde. Hvordan kan I, når I står i de her pressede situationer, I føler måske, I står lidt på bar bund og sådan lidt helt, nej, nu har jeg jo sagt, de skal bare gå ud og nyde det, eller de skal bare gå ud og have det sjovt, og så alligevel så bliver de kede af det, frustreret, skuffet, hvad det enten er, der lige går igennem hovedet på dem. Der vil vi komme ind på en masse forskellige ting, hvad kan I gøre, men I vil også blive bevidste om jer selv, hvordan reagerer I de her forskellige situationer. Det er et 2-timers kursus, og så vil der så til næste år igen komme et opfølgende kursus, hvor vi kan dykke mere ned i de erfaringer, I har fået, og så arbejde videre. Jeg håber, I har interesse i at deltage. I kan kigge ned i bunden af linket her. Der kommer der lige mere information på, hvad er kurset, hvad koster det, og hvordan tilmelder jeg. Tak fordi I så med, og held og lykke med jeres udvikling.